Hej med jer. Jeg har lyst til lige at vise jer en ting omkring strikkemaskinen, som er svært at skrive på et tut. Så det her er den ene vinge af strikkemaskinen. Den har sådan nogle nåle her, som er det, der er med til at strikke. Den fanger garnet og trækker garnet ud over nålen og ind igen. Dem er der 160 af på den her maskine, som lige nu er i 3 dele. Jeg har en håndfuld nåle her, og jeg tror, at en af grundene til, at den her strikkemaskine er blevet sendt videre, er, fordi omkring halvdelen af nålene er skæve. Der følger 2 ekstra nåle med i maskinen, men det er altså ikke helt nok. Så det her er det er ikke så meget en nål, som det er en krog, men man kalder dem altså nåle. Den har sådan en lille, ja, hvad er det for en lille gate, en lille port her, som kan åbne og lukke, som når garnet kører henover, trækker det den her lille en tilbage. Og når garnet kører den anden vej, så lukker den, så det kan lave en lykke ud over. Det er ret vigtigt, at de her er lige og går lige på. Her er en, som ikke er lige. Jeg kan lige få den til at fokusere. Sådan. Kan jeg se? Den er helt skæv. Så en af de ting, jeg sidder og gør nu her, udover at fjerne gammel olie og lidt rust, der er på nogle enkelte af nålene, så sidder jeg og retter alle de her små hængselting her op og håber, at det er nok til, at jeg kan bruge strikkemaskinen bagefter. Det bliver spændende. Videre med arbejdet.